det forhold, mig og Hugo har til hinanden. Hugo, han føler jo nok lidt noget for mig, har jeg jo fundet ud af, og det gør jeg desværre ikke for ham, ikke på den plan, men jeg vil sige, at de sidste par dage, jeg har været sammen med ham, har jeg fået det bedre og bedre med ham. Vi klikker meget bedre sammen, men han har givet udtryk for, at han har følelser for mig, og da jeg tog herned, der lukkede jeg af for det. Det er ikke noget, jeg vil tage med herned, det er ikke noget, jeg skulle bruge hernede overhovedet, det var at spille spillet. Så vores forhold, der er ikke noget forhold overhovedet, det er et venskab. Vi skal ses og ud og spise og sådan noget, og der må jeg også fortælle ham, at det ikke kan blive noget. Han har jo allerede snakket om, at han vil møde min mor og min far og alle de ting, men det må han gerne. Der er bare ikke noget forhold i det, og det skal jeg også forklare ham, at det bliver ikke til noget. Det kunne ikke blive til noget andet end et venskab fra min side af til Hugo. Jeg ser ikke Hugo på den måde overhovedet. Han er ikke min type, nej, jeg ser ham overhovedet ikke på den måde. Han kan kun blive en ven i mine øjne.